Vi får vores energi fra den mad, vi spiser. Kemisk energi. Vi laver hele tiden kemisk energi om til varme. Den varme kan ses med et termisk kamera. Når vi cykler, laver vi også kemisk energi om til bevægelsesenergi. Men hvad sker der med den bevægelsesenergi, når man bremser? For energi kan nemlig ikke forsvinde. Energi kan blive omdannet, men omdannet til hvad? Vibe cykler en tur og bremser en masse, og så ser hun på det termiske kamera. Kan du se? Det varmeste på cyklen, det er fælgen nu. Så prøver vi at tage et par billeder af det. Så det varmeste, det er fordi, vi har afsat den mekaniske energi, altså bevægelsesenergien, til varmeenergi i din fælg. Så det er det, du kan se nu. Derfor er den helt hvid i din fælg på det her billede.